Nu skal du høre om en stor begivenhed i musikkens historie. Den udspillede sig i 1975 i januar måned i Köln i Tyskland. Mens jeg fortæller historien, tager jeg dig med på en gåtur i Københavns gader. Og historien, den er skrevet af mig. Jeg hedder Ole Vithøft, og jeg kommer fra System Audio. Den begynder sådan her. I januar 1975 skriver den kun 17-årige Vera Brandes verdenshistorie. Hun vil for altid huske sætningen Never forget, only for you, som jeg vender tilbage til om et øjeblik. Vera Brandes er tysk. Dengang i 1975 er det lykkedes hende at overbevise byens operahus om, at de skal holde en jazzkoncert. Men det er ikke alt. Hun har lokket den berømte amerikanske pianist Keith Jarrett til at spille den aften. Og det er stadig ikke alt. Hun har solgt 1500 billetter, og koncerten er udsolgt. Nu står hun på scenen bag tæppet med pianisten og hans manager. Publikum er ved at finde deres pladser, men pianisten går hvileløst rundt om flyglet. Han klemter lidt på nogle af tangenterne og går rundt om flyet igen. Han klemter på nogle andre tangenter, hvisker noget til manageren og forlader scenen. Manageren henvender sig til den unge Vera og fortæller, at det er det forkerte fly. Personalet har misforstået noget og stillet et alt for lille og tilmed defekt fly på scenen. De høje toner lyder hæsligt. De dybe toner mangler energi, pedalerne virker ikke, og flyet er alt for lille til at spille den store sal op. Og flyet er ikke stemt. Find et andet fly, lyder beskeden. Keith Jarrett kan ikke spille sin musik på det her fly. Vera får pludselig travlt. Hun kan finde en klaverstemmer, men ikke et fly. De sidste publikummer finder deres pladser, mens klaverstemmeren får de værste af tangenterne til at lyde nogenlunde. Nu bliver lyset dæmpet. De grønne lamper ved nødudgangene lyser op. Publikum er tavs. Men Keith Jarrett sidder i sin bil. De foregående nætter har han sovet elendigt. Tiltagende problemer med ryggen gør det umuligt at finde ro, og i dag er han kørt igennem Tyskland for at spille denne koncert. Han nægter at spille. Vera Brandes står i regnen uden for bilen og beder ham indtrængende, lad være med at aflyse. Han ruller vinduet et par centimeter ned og siger gennem sprækken, never forget, only for you, og går alligevel på scenen. Fra første sekund står det klart, at det er en magisk aften. De første toner hænger vibrerende i luften. Keith Jarrett undgår de høje toner, der lyder så hæsligt. Han spiller kun på tangenterne i midten. Han improviserer, for det lille flygel kan ikke spille den musik, han er så berømt for. De dybe toner når ikke ud i salen, så han må trykke ekstra hårdt på tangenterne. Han finder nogle få toner, der lyder godt, gentager dem igen og igen. Rejser sig for at få musikken rigtig ud af instrumentet. Hurtigere og hurtigere går det i en sær blanding mellem det fine og det vilde. Publikum elskede det, og publikum elsker det stadig, for Vera Brandes indspiller koncerten. Det efterfølgende album er den bedst sælgende solo jazzudgivelse nogensinde. Det er historiens mest succesfulde pianoalbum. The Köln Concert er verdens mest berømte pianokoncert. Hvis Keith Jarrett havde fulgt sin første indskydelse af aflyserkoncerten, havde The Köln Concert aldrig eksisteret. Han valgte at spille uden om de tangenter, der ikke fungerede, og fik det bedste ud af situationen. Han ventede med andre ord ikke på den perfekte dag, hvor alt er godt og helt i orden. Han fik i stedet noget ud af sin irritation og begrænsning. Sådan lød historien om Keith Jarretts The Köln Concert.
Jeg har lavet et link til musikken her nedenfor, så du selv kan høre den på enten Tidal eller Spotify. Det er første gang, jeg laver en video af denne her art, og hvis du har kommentarer eller idéer, så skriv dem endelig i kommentarfeltet nedenfor. Og indtil da, husk altid at bruge dine ører.